God dag og velkommen til Dværggrisene. Så, for noget tid siden fandt jeg den her hjemmeside her. Og den gør simpelthen, at du kan customize en Hunger Games simulator. Så du smider nogle billeder ind og giver din person nogle navne, og så slås du til døden inde i den her simulator her. Så jeg tænkte, det kunne være, at vi skulle prøve det. Så, som vi kan se her, så har jeg lavet en masse billeder her. Så vi har Mickey, vi har mig. Vi har Mickeys Minecraft-figur og min Minecraft-figur. Vi har Holst. Vi har Henriette. Og vi har selvfølgelig god gamle Yvonne her. Og så har vi Holsts fætter Ruben. Vi har Ole Testrup. Mads Mikkelsen. Anthony Hopkins, a.k.a. Hannibal Lecter. Poopy McButthole. Rick Sanchez og Morty Sanchez. PewDiePie. Markiplier. Red Wolf Gamer og Bultramax. Vi har også nummer 11. Djævlen selv. Tilfældig fyr. Og mander, det er ham der, du ved. Vi har selvfølgelig god gang med Jytte. Og så har vi AK-47. Så jeg tænker, lad os prøve at se, hvem der har den største sandsynlighed for at vinde det her Hunger Games. Hornene lyder, og kampen går i gang. Stepsen løber væk fra midten. Rick løber væk fra midten. Holst løber ind i midten og gemmer sig. Eleven løber væk fra midten. Lucifer løber væk fra midten, men lighter noget ræb. Ruben løber også væk fra midten. Dwarfman løber væk fra midten. Din mor kvæler Morty med et ræb. Rasmus løber væk fra midten. Yvonne finder en bue, nogle pile og noget at have pilene i. Bultmark finder en bue, nogle pile og noget at have pilene i. En tilfældig fyr løber væk. Redwolf Gamer løber væk fra midten. Oh shit, he runs away from the cornucopia. AK-47 griber en flaske med noget alkohol og en klud. Mikke løber væk fra midten. Rasmus snupper et par svær. Ole Testrup løber væk fra midten. Pilbar tager en flaske alkohol og en klud. Hannibal the Cannibal tager en taske med sig og opdager ikke, at den er tom. Mr. Poopy Bobhole får fat på et svær. Markiplier løber væk fra midten. Mads Mikkelsen løber væk fra midten. Yvonne og Ole Testrup slår sig sammen for at jage andre spillere. Stepsen snakker til Ruben. Biver øver sig i bueskydning. Rasmus stjæler fra PewDiePie, mens han ikke kigger. Holst samler blomster. Wow. Midt i alt det her beslutter Holst sig for at samle blomster. Det er min Holst. Ham kan jeg godt lide. Følg Holst på det link, der er på skærmen lige nu. Mr. Poopy Butthole prøver at sove gennem hele dagen. Mads Mikkelsen opdager en flod. Dwarfman samler frugt fra et træ. Oh shit he, Bultimax, Mickey og din mor, der stjæler fra Elevens lejr, mens hun er ude at jage. AK-47 bliver flænset af tårnet, mens han samler bær. Redwolf Gamer samler frugt. Rick, tilfældig fyr, Hannibal the Cannibal og Lucifer jager og dræber Markiplier. To kanonskud kan blive hørt i distancen. Morty er død. Og Markiplier er død. Et øjeblik stilhed. Øjeblikket over, lad os komme videre. Åh, det passer slet ikke til hans karakter. Hannibal the Cannibal cries himself to sleep. Yvonne kaster en kniv efter Rubens hoved. PewDiePie og Lucifer fortæller historie om den selv til hinanden. Wow, det er sådan lidt uhyggeligt, det der PewDiePie fortæller sin historie til djævlen, og djævlen fortæller sin historie til PewDiePie. Illuminati confirmed. Biver 11 krammer for varme. Mads Mikkelsen hjælper Holst med hans sår. AK-47 tager sig af sin sår. Rasmus besejrer Redwood Gamer i en kamp, men beslutter for at spare hans liv. Din mor spider Rick lige i maven. Dwarfman dræber Stepsane, mens hun ikke kigger. Uha. Mickey, du er lidt voldelig i dag. Mickey, slap lige lidt roligt, ikke? Mickey. Slap rolig, Mickey. Mickey falder i søvn. Ole Testrup tænker på sit hjem.
Oh shit, he attempts to start a fire, but is unsuccessful. Bulsmax laver noget mad, før han slukker for ilden. En tilfældig fyr og Mr. Poopy Butthole snakker om de levende spillere. Oh shit, he sees smoke rising in distance, but decides not to investigate. Altså, det er mere karakteristisk, det der. Hannibal the Cannibal goes hunting. Bulsmax sets an explosive off, killing Lucifer and Eleven. Oh, come on. Max, du har lige dræbt to min yndlings tv-seriefigurer. Come on. Come on. Fucking Max troede, man kan stå på. Beaver begynder at tro, at han bliver skør. Yvonne og Red Wolf Gamer kæmper mod Holst og Mickey. Yvonne og Red Wolf Gamer overlever. Vent. Døde Holst og Mickey lige? Holy shit. Ole Testrup dør på grund af blødninger. Nej, ikke Ole Testrup. Man kan godt lide Ole Testrup. Dwarfman undersøger arenaen. Og din mor fisker. Mads Mikkelsen og en tilfældig fyr arbejder sammen for i dag. AK-47 falder ned i en kløft og dør. Rip AK-47. Mr. Poopy Butthole går ud for at jage. PewDiePie hjælper Rasmus med dine sår. Jeg mødte PewDiePie. Jeg er sej nu, ikke? 9 kanonskud kan blive hørt i distancen. Ruben er død. Rick er død. Stepsane er død. Lucifer er død. Holy shit, djævlen er død. Wow. Eleven er død. Holst og Mickey overlevede heller ikke. Ole Testrup må en hvile i fred. Og AK-47... Fuck ham, han fortjente det. En tilfældig fyr får en økse fra en ukendt sponsor. Red Wolf Gamer sætter ild til Hannibal the Cannibal med en molotov. Beaver, PewDiePie, Rasmus og Yvonne sover i vagter. Mads Mikkelsen ser noget ild, men besluttes for at skjule sig alligevel. Mr. Poopy Butthole tager sig sin sår. Dwarfman besejrer Oh Shit He in a fight, but spares his life. Bulsmax lader din mor komme ind i sit hus. Beaver søger efter brænde. Rasmus stikker sig på en nål, mens han samler bær. Og det samme sker for Yvonne. Bulsmax prøver at spydfiske. Det lykkes Red Wolf Gamer at flygte fra Mads Mikkelsen ved at distrahere ham. Oh shit! He receives medical supplies from an unknown sponsor! Wow! Dwarfman fisker. PewDiePie opdager en flod. En tilfældig fyr ser røg stige op i distancen, men besluttes for ikke at undersøge det. Mr. Poopy Butthole dræber din mor efter at have skadet din meget. 2 kanonskud kan blive hørt i distancen. Hannibal the Cannibal er død, og din mor er død. Beklager at sige det, men din mor got wrecked. Bulsmax tigger for Mads Mikkelsen for at dræbe ham. Han besluttes for at lade være og beholder Bulsmax i live. Mr. Poopy Butthole og Rasmus fortæller historier om den selv til hinanden. En tilfældig fyrs fælde dræber Yvonne. Og fedt, alle mine venner er døde nu. Alle mine venner er døde nu. Bio overviser Red Wolf om at nusse med ham. Okay. Okay. Dwarfman, Oh Shit He og PewDiePie kommer op i en slåskamp. PewDiePie slår dem begge ihjel. Wow, PewDiePie, chill. Chill, bro. It's just a prank, bro. It's just a prank. Der er kommet nyt udstyr i midten. Rasmus beslutter sig for at blive væk fra midten. Mads Mikkelsen angriber Beaver, men Red Wolf Gamer beskytter ham og dræber Mads Mikkelsen. Wow. Okay, tak for det. PewDiePie beslutter sig for ikke at gå til midten. Og det samme gør Mr. Poopy Butthole. Bulsmax dræber en tilfældig fyr. Red Wolf Gamer dræber Rasmus efter at have skadet ham meget. Nå, men det ser ud til, at jeg er død nu. PewDiePie opdager en flod. Bulsmax udforsker arenaen. Mr. Poopy Butthole går på jagt efter andre spillere, og Beaver tænker på sit hjem. 6 kanonskud kan blive hørt i distancen. Yvonne er død. Dwarfman er død. Oh Shit He er død. Jeg kunne godt lide Oh Shit He, han var sjov. Mads Mikkelsen er død. Random Fyr er død. Og jeg er død.
PewDiePie, Battlefield Gamer og Beaver synger sange sammen. Og hvor hyggeligt. Bullsmax kigger på nattehimlen. Mr. Poopy Butthole prøver at tænde noget ild, men det lykkes ikke for ham. Beaver går ud for at jage, og Battlefield Gamer samler blomster. PewDiePie leder efter noget træ at brænde. Mr. Poopy Butthole løber væk fra Bullsmax. No cannon shots can be heard in the distance. Okay, så der er ingen, der døde i den her omgang. Det er godt. Mr. Poopy Butthole kvæler PewDiePie med et ræb. Beaver og Bloodproof Gamer holder hinanden i hænderne. De er så lykkelige sammen. Og jeg ved, hvad for nogen, der er min yndlingskarakter nu. Det er så sødt, det der. Jeg shipper den. Beaver, hashtag Beowulf Gamer. Bullsmax får nogle bomber fra en ukendt sponsor. Det lykkes Beaver, de står her Bullsmax og løber sin vej. Mr. Poopy Butthole leder efter noget træ at brænde, og Bloodwolf Gamer fisker. Et kanonskud kan blive hørt i distancen. PewDiePie er død. Beaver kommer ud til at springe sig selv i luften, da han prøver at slukke for landmine. Oh, come on! Jeg havde et chip, og så dræber du ham lige efter. Beaver Wolf Gamer var lige blevet til en ting, og så dør den ene af dem. Hvorfor var den så ond? Mr. Poopy Butthole, Bultimax og Redwolf Gamer sover, mens de andre holder vagt. Redwolf Gamer hjælper Poopy Buttholes med hans sår. Og Bultimax skader sig selv. Ikke kanonens skud kan blive hørt i distancen. Beaver er død. Tja, han holder der længere end de andre survival games i spillet. Bultimax nynner lige så stille. Og Redwolf Gamer får tændt noget ild. Mr. Poopy Butthole får noget healing fra en ukendt sponsor. Bultimax går ud for at jage. Poopy Butthole dør på grund af blødninger. Men hvad fanden betyder det der ord? Dysenteri? Oh! Redwolf Gamer dør på grund af dysenteri. Åbenbart så skidede han sin eget blod ud. Ad. To kanonskud kan blive hørt i distancen. Mr. Poopy Butthole og Redwolf Gamer. I mindste er Beaver og Redwolf Gamer sammen igen. Og det kan jeg værdsætte. Hashtag Beaverwolf Gamer. Never forget. Never forget. Og vinderen er Bultimax. Bultimax har vundet Hunger Games'ne. Fucking party bitches! Men ja, det var alt fra Hunger Games Simulatoren, så jeg håber, I nød den her video. Det vil betyde meget, hvis I gav den et like og delte med jeres venner, hvis I godt kunne lide det. Hvis I gerne vil se endnu en omgang med det, jeg så siger til, og så foreslå nogle karakterer, I gerne vil have med i det, og så sørger jeg for, at det bliver til en ting. Jeg vil også lægge et link til den her hjemmeside nede i beskrivelsen, hvis du har lyst til at spille det selv. Så tak fordi I gav os med, se senere Dværggrise, og fortsat gode Dværggrisedage.